på Disney-DVD og VHS. I Eventyr og Drager altid været frygtet. Jeg er tilbage, baby! Men med Mushu er det lidt anderledes. Og nu er han tilbage. Forestillingen begynder nu! I Mulan 2 kommer snart på DVD til ny Disney-pris. Gå heller ikke glip af klassikeren Mulan, nu i en todisk specialudgave. Rynker er som en boomerang. Præcis når du er sluppet af med dem, kommer de tilbage. Nu kan du nemt sætte en stopper for boomerang-effekten. Nye Nivea Visage Anti-Wrinkle QT Plus med sit effektive energisystem mindsker synligt dine rynker og forhindrer dem desuden i at komme tilbage. Sæt en stopper for dine rynker. QT Plus. Kun fra Nivea Visage. Jeg tror godt, jeg tør sige, at jeg er kendt for at lave en rigtig god kop kaffe. Og jeg har lovet mig selv, at her i huset skal der kun serveres det bedste af det bedste. Det er en god gammel tradition. Og den skal der ikke laves om på. Det er i hvert fald ikke så længe, jeg har noget at skulle have sagt. Senseo. En sensationel kop frisk brygget kaffe. Hun var jeg god. Anna Holm sparer 3.500 kroner på sine forsikringer i Almindelig Brand. Fordi kvinden her er blevet kunde i Almindelig Brand Bank. Bliv dobbeltkunde i Almindelig Brand. Så kvitterer vi med attraktive bankrenter og forsikringer med op til 51% i rabat. Så ned til Almindelig Brand. Begge to. Eller ring på 70 112 113. Jeg kan godt finde ting, det kan bare tage sin tid.